Hej alle sammen, og velkommen til Mimers Klan. Yay! Yay, Mimer-klanen! Mimers Klan. Ved du, hvem Mimer det er? Det er sådan noget med at være gammel. Nej, det er Mimre. Nej, okay. Er det ikke? Nå. Mimer, okay. Mimer, det er ham der, som kun er et hoved, og som Odin, som guden der fra den nordiske mytologi, han offrede sit øje til Mimer for at blive vis. Det er Mimer, det er den Mimer, vi snakker om. Det var fandme en dum handel. Okay. Ja, okay. Nå, velkommen til Mimers Klan. Det er en server, hvor vi kommer til at spille Fullcraft 3. Det her er Fullcraft 3 modpacken. Jeg tror, vi er version 1.3.1 lige nu, hvis I har lyst til at være med. Men ellers så har vi nogle nye mennesker her. Vi har Meister.dk herover. Så har vi ham her, Psykoron. Mm. Ja, så har vi Farmer Lind. Vi har ham der, Jay Serrano. Mm. Net The Hitman. Og Viper GT, og nogle af dem er nye. Der vil være links ned i beskrivelsen på alle vores videoer til hinanden, så vi kan så I kan besøge de andre. Nogle af os vil optage, nogle af os vil kun streame. Det er ikke alle, der har en YouTube-kanal, men vi har alle enten en YouTube-kanal eller streamer. Så, og der kommer indhold herinde fra. Ja. Men det er jo sådan set det. Hvem er det, der piller? I må ikke... Det var ved at blive mørkt, mand. Jeg er bange. Nå, okay. Men ellers så, så er det standard survival-regler her. Vi har nogle OP-rettigheder, men den bruger vi ikke. Det er bare sådan, at hvis der er noget galt med serveren, så kan vi fikse det alle sammen, i stedet for at vi skal vente på en operator. Og ellers så er det bare at gå ud i verden, find et sted og gøre det til jeres hjem. Vi må gerne prank hinanden, men vi må ikke ødelægge hinandens ting. Og hvis man pranker, skal man have flat skilt. Og ellers så er der ikke andet, tror jeg. Er der noget, jeg har glemt? Er det kun mig, der ringer? Hvem ringer? Vi har glemt en person, der ikke er her i dag. Ja. Og undskyld, ja, det er rigtigt. Vi har da glemt Møjsen. Ja. Det var ligesom ham, der startede det hele, jo. Ja, det var Møjsens idé, og han er her ikke. Nej, ved du hvad. Sorry, Møjsen. Ja, Møjsen, han kommer, og han er med. Men han er ikke lige til stede lige nu, fordi han er ude ved sin far, tror jeg nok. Ikke helt. Ja. Han skulle et eller andet. Hov, undskyld, jeg vil spørge den der. Sådan. Nå, men ellers så var det ikke andet end bare gå i gang, løbe ud i verden og gøre den til jeres eget sted. Ja. Hvor lyder det sød. Ja, tak. Og så, ja, så må vi se, om vi kan finde noget at lave noget sammen. Måske. Det her, det er Spawn. Det er noget Astro Sorcery der og en lille fint brønd, og ellers så er det bare... Åh, vi vil glemme lagmanden herovre. Er der lagmanden? Ja, jeg Spawn lagmanden lige herovre. Der, Spawn lagmanden. Den der, Spawn, de spytter efter en. Nej, de gør ikke. Jeg prøvede at ane den, det kunne ikke lide. Se, den gør ingenting. Den vil ikke have en sild. Au, løb. Den spytter mig. Det var sødt. Ja, jeg bad lige koen herovre. Det er meget sødt. Slime ko. Okay, der var en lille smule lag. Serveren er blevet pre-generated. Hvem er der har serveren? Er det Viper? Det er Viper. Ja, Viper. Jamen. Det er noget med, at du har teleporteret rundt i 10.000 gange 10.000 eller sådan noget, og loaded alle chunks, ikke? Ja, jeg nåede det ud til 7.200. Ja, det er også okay. Men det er bare sådan, så vi ikke får så meget noget lag, når vi løber rundt og genererer verden og sådan noget. Det er rigtig smart. Ja. God idé. Og tak for tak for alle din indsats og det der. Jeg bor hernede. Okay. I brønden? Og dernede, okay. Hold to sekunder. Må jeg være den nabo? Jeg vil gerne være naboen, så. Nå. Jeg vil løbe ud et sted i verden og finde mig et sted at bo. Så vi ses alle sammen senere. Farvel, Slice. Hej. Hej. Så er det bare os. Det er den intro, vi optog der, den optog vi i går. Så jeg spillede ikke videre i går, efter vi lavede introen. Så. Men velkommen til Fullcraft. Jeg holdt en pause fra den anden, fordi jeg fik noget tandpine, og jeg blev nødt til at stoppe. Jeg havde betændelse i roden på en af mine tænder. Og så, ja, I kender, hvis I har prøvet at have haft voldsom tandpine, så ved I, at man kan ikke, du kan ikke rigtig foretage dig noget, når det gør så ondt, at du ikke kan være nogen steder. Så, jeg elsker fast lift, okay. Så, hvem ligger her? Meister, okay. Ja, vi kan ikke være lige heldige alle sammen. Så jeg vil løbe ud i verden og se, om jeg kan finde et sted at bo. Jeg skal nok springe nogle af de begyndende tingene over her, fordi vi har jo næsten lige gjort det over i den anden serie, og så vil jeg bare lige se, om jeg ikke kan finde et sted at bo, og hvor vi kan starte en lille base, måske. Så, men jeg vil bare lige sige hej og velkommen til, efter den der intro i går. Og så må jeg se, om jeg kan finde et eller andet interessant. Jeg har ikke lavet noget endnu, som I kan se. Jeg har ingenting. Jeg har lidt træ og lidt mad, og det er sådan set det. Så jeg vil løbe ud i verden og kigge mig om, og så ses jeg om 2 sekunder. Nu er jeg rendt rundt lidt her. Jeg er stødt lige ind i Viper GT her. Det går ikke så godt for hans hold lige nu.
Og han giver mig skylden, fordi jeg loggede på, og så dør han hele tiden. Men jeg fandt noget jern, så jeg tænker, vi laver lige en jernhakke. Så jeg har en ordentlig hakke i stedet for den her. Og så måske en breastplate og et par støvler. Sådan. Og så kan vi lige sætte dem på. Sådan. Okay, og så tror jeg nemlig, at jeg vil gå ned, fordi jeg har fundet sådan en af de her roguelike dungeon huse her. Fordi jeg tror, vi kan, bare med de få ting, vi har nu, så tror jeg godt, vi kan klare den øverste level. Og det kan være, at der er nogle kister, hvor vi finder noget armor eller et eller andet, vi kan bruge, sådan så vi kan komme lidt videre. Vi skal ikke bo her. Jeg vil bare... du gav mig et chok, din lede heks. Ej, hun nåede at kaste en potion på mig. Okay. Sådan. Men jeg tænker, vi kunne lige gå ind og kigge hernede og se, om der var et eller andet. Vi skal ikke bruge en hel masse tid på det her. Det har vi gjort. Men derfor kan vi jo godt lige tage et kig, om der var et eller andet. Okay, vi skal nok lige vente til det der. Jeg er healet op igen. Sådan. Så har vi lidt liv. Lad os se, hvad der er herinde. Mending og unbreaking, den tager vi. Det der tror jeg ikke, vi skal bruge noget af. Der er en anvil, den kan vi tage. Så slipper vi for at skal lave den selv. Og ellers så tror jeg ikke, at dem her, dem er der aldrig noget i. Jeg tror, jeg vil tage de her hoppers her, så vi går lidt videre. Første fjerner, spawner fjernet. Hvad får vi her? Bare en iron pick. Nå. Okay. Okay. Jeg døde. Der var for mange monster på en gang. Og så griner ham der vej på mig. Prøv lige se her. Fordi jeg døde til en spider, og så griner han bare af mig, den bastard. Har vi noget herinde? Vi har ikke nogen sko. Protection. Jeg har godt nok i min iron boots. Okay, det er ikke sikkert, at jeg gider have dem alligevel, så... Jeg tror ikke, der er egnet her. Nu har jeg en pil i hvert fald. Yay. Og et spider eye tror jeg ikke, jeg skal bruge. Men han griner bare af mig, fordi jeg grinede ham før. Han døde til alle mulige ting, og så grinede jeg ham. Nu døde jeg til en smadrekop herinde, og så griner han bare håndeligt af mig, fordi han er en bastard. Hold op med det, de lede smadrekop. Sådan. Lad os lige lukke det der hul. Okay, hvad har vi herinde? En hat. Der er protection på. Nice, den tager vi. Så jeg har clearet level 1 her, men jeg er simpelthen ved at lave tør for mad. Så nu laver vi lige en lille mini farm her. Bare herop i... jeg har lige været op og smidt mine ting af. Jeg fandt lidt mere jern. Sådan. Hov, nej, giv mig det. Hvad mangler vi? Vi mangler bukser. Så lav os selv et par bukser. Sådan der. Okay. Og så fandt jeg... jeg fandt nogle bøger. Se, protection, power, det kan vi putte på buen. Og efficiency, det kan vi putte på hakken måske. Så hvis vi tager den der derind, og så efficiency, sådan. Og den der, og så power. Og hvad havde den der? Den havde protection, så lad os putte det på vores brystplade. Det kan være, vi finder noget bedre dernede, men nu fandt vi den her gratis bøger, gratis anvil, så hvorfor ikke bruge den? Så jeg løb bare lige op for at hente de her ting her. Vi skal ikke sådan der. Det der, det er det eneste mad, jeg har. Det er noget, jeg fandt i en kiste. Men her kan jeg så holde shift nede, og så kan vi gå, og som I måske kan huske, så går vi og prutter på de her ting. Og det gør så, at det vokser hurtigere. Og på den måde kan jeg få noget mad, og så kan jeg koge nogle kartofler. Det vil jeg lige gøre, og så vil jeg løbe ned til level 2, og se om vi kan finde lidt mere godt. Jeg er nede på level 2 nu. Nu fandt jeg lige et diamantsvær 7. Mending og Unbreakable. Så den går aldrig i stykker. Men den der, den gør nok mere skade, så lad os tage den med. Hvad har den der? Protection 1, det kan vi også tage. Og vi kan tage det der. Og den er bedre måske. Ja, vi kan lægge den sammen måske på den der anvil. Okay. Jeg har lavet sådan, så jeg har nogle kartofler. Det er godt. Hvis I ikke er klar over de her, der er sådan noget grus, hvis I har lagt mærke til, hvis I spiller de her roguelike dungeons, så er der grus over det hele, der bare sådan ligger på gulvet. Og det er simpelthen for at... det er for, at du skal falde over det, hvis man kan sige det sådan. Det er for, at det skal være i vejen for dig, når du løber rundt i den her dungeon. Det er bare for at være irriterende. Så. Men hvis jeg finder noget interessant her, så skal jeg nok lige vise jer det. Ellers så vil jeg bare lige tulle rundt og se, om jeg kan finde nogle små ting, så vi kan komme i gang ordentligt på den her server. Det vil være rigtig fedt. Så har jeg været lidt nede på level 2. Så tænker jeg, vi kan lige lægge...
Hvorfor kan jeg ikke lægge de to sammen? Efficiency 2. Det hjælper ikke noget. Okay, det er der ingen grund til at gøre. Men jeg fandt en sharpness 1 bog, så kan vi smide på mit sværd. Og så fandt jeg noget protection her. Så det kan vi lige smide på her, fordi vi kan lige så godt, vi skal godt bruge det, vi finder. Så vi kan klare os lidt længere ned i den her dungeon her. Okay, sådan. Og jeg er ved at koge nogle flere. Jeg fandt noget mere jern, jeg vil have noget mere det der. Og så tror jeg sådan set bare, jeg tror nok, jeg kan skrive set home. Okay, og så kan jeg skrive home, og så kommer jeg tilbage hernede. Okay, fordi der er langt op, når jeg skal løbe tilbage dernede fra. Så, men jeg, så længe det går fint, jeg klarer mig sådan set ganske glimrende stadigvæk. Hov. Hvad er det? En sneaky kiste. Hvor er den henne? Er den under en af dem her? Det vidste jeg ikke, der kunne være. Okay, der var simpelthen et pet. Gives you wool og slow fall. Okay. Melon. Hvorfor ikke? Wheat, det er godt nok. De der, det er jeg ligeglad med dem der. Wheat, det skal jeg bruge, fordi jeg vil gerne lave den der glutton i charm. Kan I huske den? Så nu har jeg det. Nu skal jeg bare finde golden apple. Det kan være, jeg kan finde en af de her kister hernede. Det var fedt at finde det der. Okay. Jeg fortsætter bare. Vores første mega loot case. Normalt så vil jeg gemme dem her, men vi har ikke noget, så prøv bare at åbne den. Lad os se, hvad den kan. Mining speed, den er ikke særlig god. Det er ikke særlig god. The slacker. Er den bedre end den, jeg har? Jeg tror ikke engang, den er lige så hurtig som min, som den, jeg har allerede. Okay, det var lidt ærgerligt. Det kan være, at vi kan recycle den eller et eller andet her. Nå, jeg fortsætter bare. Jeg vil bare lige dele, at vi fandt den der med jer. Yes. Men hjælp. Der kom lige en kæmpe lag spike og spiste mig. Der er en masse af de her zombier. Jeg ved ikke, om jeg kommer forbi dem. Der var noget lag, der jeg ved ikke. Så må du sige, at du bevæger dig booty. Nope. Modsatte. Alt stod stille, og så kunne jeg ikke... Ja, det er der ikke nok at være. Jeg løber tilbage til mit lige. En god økse. Det kan vi godt lide. Og nogle flere af dem der. Og så en sådan shard, halløjse der. Jeg stødt på en cave spider spawner der. Dem gider jeg altså gennem, de er så irriterende. Jeg hader cave spiders. Men jeg var lige her henne. Jeg døde lige igen, fordi... Der kom en Wither Skeleton ud af en almindelig Skeleton spawner og åd mig. Hvor var det nu? Jeg så det var herovre. Er det her... Jeg ved ikke, hvad det her er for en spawner. Det ser ud til, det skal lidt på. Au, lad være. Okay, nej, lad være. Så spiser jeg brød. Okay, kom her. Nej, au! Kommer du? Jeg fandt også en bedre bue. Okay. Giv mig nogle pile. Jeg tror ikke, jeg kan komme længere ned i den her dungeon her. De er ved at være så stærke monsterne efterhånden, fordi de har så meget armor og sådan noget. Så jeg kan ikke rigtig klare dem. Okay. Men der var en, der var et rum med de der cave spider spawners i. Det vil lige se, om jeg kan finde, fordi der var nemlig tre kister. Og det kan være, at vi finder noget godt. Jeg samler også alt det kul op, jeg finder, fordi det får vi brug for, når vi skal i gang med at lave noget strøm på et tidspunkt. Er der noget af den her? Der er nogle flere af dem der. Og en leech, den ved jeg ikke, hvad jeg gør. Jeg ved, hvor de der cave spiders... De er, her er den, okay. Så jeg væk med den der. Okay. Der var en med dem der, og en... vi kan godt tage den med, fordi hvorfor ikke? Og lad os se herover. Der var en mere af dem der. Den er endnu bedre. Nice. Og en bue. Den er ikke bedre end den der. Var der noget hernede i? Der var nogle af dem der, og en sharpness 2 kan vi putte for svært. Det er fedt. Okay, jeg har fundet en en af de her blaze spawners. Nu vil jeg lidt forsigtig, fordi jeg har set den her rundt om her. Hvis jeg kigger op i toppen, så er der rent faktisk, at det er en trap chest. De begge to chests, de er trapped her. Og lad os prøve at se, hvis vi fjerner det her. Ja, og nedenunder dem er der så TNT. Så det kan være, at jeg kan fjerne det. Sådan. Vi må heller lige
Jeg må hellere lige lyse op hernede, fordi der er en blaze spawner lige, eller ikke blaze spawner, en creeper spawner lige her. Hvad så er lys i det her rum? Okay, lad os se om der er noget godt herinde. Nej, ikke rigtigt. Looting, det kan vi putte på svært, det er fedt. Vi tager det der med iron nugget, det er ligeglad med. Den her, den er også begyndt at give mig uld. Se, jeg får hvid uld af den. Er til. Er der noget herinde? Bane of arthropods, det er ligeglad med. Jern, sådan. Og så tror jeg, vi går home, fordi jeg tror ikke, jeg kan klare mig nede længere. Så nu vil jeg lige rydde op i mit inventory, og så tror jeg, vi skal lidt videre herfra. Jeg har fundet en village her, det synes jeg er ret fedt. Der er et par ting, jeg gerne vil have herfra. Se, store vinduer det her, det vil sige, der er en bibliotekar. Der. Vi napper lige dem her. Joink. Og se, det der er den seng, den behøves vi det ikke hugge endnu. Men vi skal have, lille lagspark der. Vi skal have noget weed herover, fordi mit får vil gerne spise weed, så vi tager lige det her. Desværre, han giver mig slow fall, som I kan se hernede. Og det betyder, at jeg kan hoppe ud fra ting, der er lige så højt, som jeg gerne vil have, og så falder jeg langsomt ned, uden at tage skade. Det findes det ret fedt. Men han giver mig wool, og det kan jeg ikke slå fra. Og det vil sige, at han spiser alt det ved, jeg har i mit inventory, og så kan jeg ikke længere slow fall. Så det synes jeg er lidt ærgerligt. Men den her, den tager vi med. Fordi nu kan vi så sætte den her op til, der, hvis vi finder et sted, jeg gerne vil have min base. Så kan jeg teleportere tilbage til derovre, roguelike temporary home. Den der roguelike dungeon, vi gik i gang med, den skal vi nemlig tilbage til på et tidspunkt. Og hente nogle af de spawner, der er derinde. Jeg vil meget gerne have en den der Enderman spawner, så vi kan få alle de Ender pearls, vi gerne vil have. Og så vil jeg gerne have, jeg tror den der creeper spawneren, det kunne også være rigtig fedt. Så kan vi nemlig få både for XP og gunpowder fra ham. Jeg tror lige, jeg tager de her æg her, fordi på et tidspunkt vil jeg nok gerne lave en hønsefarm, og så skal vi lige have nogle æg til at starte med, så det er rigtig fedt. Eller sådan set bare ude og kigge videre omkring, og se om jeg kan finde et eller andet et sted, der jeg gerne vil bruge. Jeg kan godt tænke mig at finde nogle høje bjerge. Så der er ikke nogen edderkoppespind i det der træ, det vil sige, der er ikke en spawner under det. De der høje træer, der er Great Woods, hedder de. Hvis der er edderkoppespind i dem, så er det fordi, der er en spawner nedenunder dem. Men der er ingen edderkoppespind i det her træ, så... Men jeg vil sådan set bare lige løbe videre. Jeg vil bare vise jer, at jeg fandt den her waystone her. Det er rigtig fedt, den skal vi nemlig bruge. Så vi ses lige om lidt, når jeg har fundet noget mere spændende. Jeg har fundet et par stykker af de her clouds, hvad hedder de der pet clouds. Så jeg vil lige op og se, om der er noget godt deroppe. Nu har jeg jo den her, det her får i mit inventory, og det er faktisk rigtig fedt, rigtig fedt, fordi hvis jeg nu bliver skubbet ud her fra de der dumme blazes, hvilket der er en god chance for, så dør jeg i hvert fald ikke, når jeg falder ned heroppe fra. Så det er en god ting. Er vi der? Vi er der næsten. Se, vi kan bare smadre... Se, hvis vi smadrer kisten, så vi smadrer... Hvorfor kan jeg ikke ødelægge det der? Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan ødelægge det her. Jeg var oppe og have tingene. Og der var nogle diamanter. Fedt. Ja, okay, der er ild i mig. Men prøv at se, hvordan jeg falder ned. Og jeg tror ikke noget skade af at falde ned her. Det var rigtig fedt. Fik vi noget godt? Throw. Auto retrieve. Okay. What? Min banan kom ikke tilbage. Har jeg fået en kastebanan, eller hvad er det her for noget? hvad? Jeg har fået en kastebanan. Det er for vildt. Okay. Jeg lige går op og henter resten, og så tror jeg, vi ser, der var en mere. Der er en derovre også. Den vil jeg også lige se, om jeg kan finde. Jeg døde, da jeg skulle op og hente tingene anden gang. Ikke at falde ned, men en blaze skød mig. Ja, lige nøjagtigt sådan der. Og nu har jeg ikke engang en... Okay, jeg kan lave en fakkel, så jeg kan tage det der ned. Jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal få... alle mine ting er jo deroppe nu. Så... Det er jo lidt uheldigt. Så jeg skal op og hente mine ting. Jeg har placeret en vandkilde... Sådan. Jeg har placeret en vandkilde her, så hvis jeg falder ned... Så lander jeg her i det her vand her. Men ellers så...
Så ikke nu noget råd, så må jeg prøve igen. Ej. Okay, jeg er nu død 2 gange mere i mit forsøg på at komme op og hente mine ting. Så nu prøver jeg en ny strategi her. Nu laver jeg et lille tårn, og så prøver jeg langsomt at blokke mig over til de der ting. Problemet er, at jeg har ikke noget slås med. Jeg kan ikke klare de der blazes, der er derovre. Så jeg bliver nødt til at... nu skal jeg gøre sådan her. Lad være med at spawn. Jeg tror lige, jeg skal fjerne de der... Remove. Sådan, okay. 3 gange er jeg død. Og Viper, han sidder og streamer, så folk de ser alle mine fails. Det er ikke så godt. Okay, lad os se. Hvad gør vi her? Jeg kan ikke lide de her blazes her. De er rigtig dumme. Jeg regner fuldt ud med at dø igen nu her. Men så kan jeg lave... Jeg har masser af træ dernede. Og så kan jeg lave en stige herop, og så burde jeg kunne komme lidt tættere på hver gang. Det er i hvert fald min plan. Nu er de ikke spawnet nu dernede. Så jeg ved ikke. Det kan være, vi er heldige. Grunden til at lave det her, det er fordi, så kan jeg... Så kan jeg gøre sådan her. Og når jeg har vand på den her måde, så... Så de der blazes der... Hvorfor løber vandet ikke baglæns? Nå, det var underligt. Så kan de der blazes ikke sætte ild i mig. Jeg tror, det er det, der... Altså, de slår også hårdt, når de rammer bare. Men det der med, at der går ild i dig, det er rigtig skidt. Nu må vi se, om det her det virker. Jeg tror, jeg aldrig har haft så mange problemer med en af dem her. Okay. Giv mig det der. Hvorfor kan jeg ikke... Sådan. Save me, pet. Okay. Og så er der selvfølgelig spawnet en masse monster hernede også. Det er jo fantastisk. Okay, jeg har en seng her et eller andet sted, som jeg nok skal se, om jeg kan finde over til. Sov! Okay, hjælp! Voksen, de efter mig alle sammen. Nej. Gå dem væk. Jeg kan ikke lide dig. Okay. Okay, jeg vil se, om jeg kan overleve det her. Der er en norsk edderkop. Hvad nu? Hvorfor er der ild nu? Er der en blaze? Der er en blaze derovre. Der var en blaze, der har overlevet, åbenbart. Nej. Okay, det går rigtig ikke så godt for mit hold, det her. Jeg siger normalt, at jeg aldrig dør i Minecraft. Det er ikke helt sandt i dag. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det her. Nej, der er monsterne her. Okay. Hvad er det? Nej, blaze, lad nu være. Vi har slået Firetick fra på serveren her, fordi derovre et eller andet sted, der fandt jeg et bjerg, hvor der løb lava ned af, og den satte ild i alting. Og det skabte lag på serveren. Jeg kan slet ikke tale samtidig med at blive jagtet her. Jeg skal lokke alle dem der væk derfra, så jeg kan få mine ting tilbage. Okay, jeg tror bare, jeg klipper det her ud. Jeg står og gemmer mig et hul. Prøv at kigge op på minimap. Prøv at se alle de røde prikker. Prøv at se. Der er monster overalt. Jeg ved ikke, om jeg tør gå ud. Hallo? Jeg vil bare rydde op i det her, og så komme videre. Men der er monster over det hele, så... Jeg kan ikke engang komme til at rydde op. Okay, jeg håber, nogen af dem er despawnet. Hvad hedder det? Viper, han har også haft problemer. Han er også ude omkring, og han kunne heller ikke komme til at sove. Det var helt panik, det hele. Nu skal jeg derop, og så skal jeg have fjernet det der er derop. Hønseæg. Sådan. Ja, jeg må lige se, om jeg kan finde ud af, for det her fjernet. Det her, det er noget værre hø. Nogle gange, så går det godt. Andre gange, så går det sådan her. Så, ja. Okay, der går lidt tid siden de sidste klip der. Jeg opgav at få fat i den anden sky. Jeg tror ikke lige, jeg giver til det nu. Jeg tror, jeg skal have en jetpack eller andet først. Men jeg er løbet et stykke væk hjemmefra. Jeg er alene på serveren nu. Derovre var den roguelike dungeon 2000 blokke væk. Hvis vi kigger her på kortet, så er jeg heroppe nu. Og jeg løbet den her vej her. Der var den der roguelike dungeon, og vi døde en hel masse gange her et eller andet sted. Og herover er spawn. Så jeg løbet et godt stykke hjemmefra, og jeg ville godt bo i nærheden af et stort bjerg, så jeg tænkte, det her er måske et godt sted at starte. Så kan vi flytte ind i bjerget yderligere. Lige herover er der, kan vi komme ud. Og så der er masser af bjerg her, vi kan arbejde med.
Men jeg starter lige med at bare lige flytte ind her, sådan. Så skal vi have en... Så nok starte med at lave sådan en her. Sådan. Og så fandt jeg en landsby mere, hvor jeg fandt nogle af de her... hvad hedder de? De her wooden storage crates, som der er nogle af de her immersive engineering ting i. Og så kan vi lige gøre sådan her. Okay, bop, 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 bop. Og så kan vi bare lige læse det hele af herinde i. Der er nogle af de her ting, vi stadigvæk skal bruge. Vi skal stadigvæk have det der med, fordi den der, den gør altså en stor forskel, at jeg ikke falder ned fra ting. Og den der banan der, den er faktisk rigtig fed. Den er ligesom en boomerang. Den kommer tilbage igen, men den skal have glowstone dust. Jeg ved ikke, om jeg vil bruge den. Men nu er vi i hvert fald endt her. Jeg vil godt have lavet sådan en af de der me-creep-gutter der. Så det var det, jeg lige kigge på et tidspunkt. Nu vil vi lige stille den her herhenne. Og så siger vi... sådan, slash.dk-base. Så kan jeg højreklikke på den. Og så mener jeg, at jeg kan skrive... Home... Aha! Så ender vi nemlig herover. Og der kan vi så tage alle de her ting med. Jeg fandt blandt andet dernede nogle grass tiers, og de er rigtig fede, fordi der kan vi lave det her... hvad hedder det der? Det her mob imprisonment tool. Der skal vi bruge grass til, og så skal vi lave plastik. Det har vi prøvet at lave, men så det sætter jeg op på et tidspunkt. Men nu kan jeg hente alle mine ting herfra, og så kan jeg hoppe tilbage til min base sådan her. Det kan være, at vi faktisk lige skal starte med at lave en dør. Det vil måske være en god idé. Det er ikke sådan, man laver en dør. Sådan der. Okay. Og så sætter vi den i der. Og så laver vi sådan en her. Det kan jeg godt lige lave. Boop. Sådan, så vi kan komme ud og ind. Og så havde jeg en seng et eller andet sted der. Så kan vi stille den her hen, og så kan vi lige sove. Og sætte mit spawn her. Og så tror jeg sådan set, at jeg vil stoppe for i dag. Fordi det har taget lang tid at komme hertil. Men det er godt. Jeg elsker at starte forfra. Og nu er vi her et nyt sted. Så må vi finde ud af, hvad vi kan lave den her gang. Jeg håber, det bliver en lidt længere serie end den anden Fullcraft-serie. Men jeg stoppede den simpelthen på grund af tandpine, og så fordi, at jeg vidste, at jeg skulle starte den her serie sammen med en masse andre. Og så ville jeg egentlig hellere spille på en multiplayer-server end spille alene. Og det håber jeg, forstår. Så jeg vil stoppe for i dag. Mange tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kunne gøre. Husk at gå over og kigge på de andres kanaler og se deres streams og sådan noget. Der er link til det hele nede i beskrivelsen. Så pas på jer selv. Vi ses næste gang. Hej hej.